jeg er fra Københavnsområdet, ikke? Så der startede jeg som helt lille, og så røg jeg videre til Avarta, som også er en røde klub, og så kom jeg ind til KB, og så ja, op i førsteårstruppen, og så spillede der næsten 5 år, og så tog jeg til Italien 3,5 år, og så er jeg tilbage igen. Selvfølgelig i Lyngby lokal derby, hvor der også er gang på, i gang inde på tilskuerrækkerne, så det skal nok blive en god kamp. Sådan på Superliga-niveau er det ikke særlig mange gange faktisk, men også i ungdomsrækkerne har man da selvfølgelig mødt dem en del gange. Nå, men det er selvfølgelig dejligt. Det har været lang tid uden kampe og sådan noget, så det har selvfølgelig ikke været så sjovt, men man træner for at spille kampe, og det der er det sjoveste. Så det har ikke været så sjovt, men selvfølgelig klør man på og giver sig 100%, og nu giver det forhåbentlig lidt port. Jamen forhåbentlig, fordi jeg har bevist, at jeg godt kan være med, og så har der selvfølgelig også været en del skader inde på midtbanen, så det har selvfølgelig også åbnet mulighederne for mig, så jeg håber, at det bliver ved. Thank you.